Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en ny video her på min kanal. I dag der bliver det bare lige sådan en lille stille og rolig hyggevideo, hvor jeg lige vil vise jer, hvor langt jeg er nået med hotten her. Fordi jeg har lige fået smidt 70 kubik på, og jeg er herovre på værkstedet sammen med Markus og Søren. Så ja, jeg vil lige hurtigt gå scooteren igennem og lige vise jer, hvad der er kommet på at dele og sådan noget der. Så ja, det bliver bare lige sådan en lille hyggevideo som sagt. Men den står lige her ved siden af mig, og jeg tænker jeg lige vil lave en lille review af den, for at I lige kan se sådan, hvor langt jeg er nået og sådan noget der. Så lad os bare lige skifte vinkel, så I lige kan se det. Yes. Her har vi hotten, og ja, der er kommet en tunekarburator på her, som I kan se. Det er en 19mm Italy Racing, og så er der et lille sød powerluftfilter på. Men den er så ikke lige dyset helt ind, og den er heller ikke indstillet rigtigt endnu. Så det skal jeg lige have gjort på et tidspunkt. Så inde bag variatorskjold, der sidder der en Stage 6 kobling. Jeg er ikke lige helt præcis på hvilken en dag, eller hvilken kobling det er. Og så sidder der også en Stage 6 koblingsklokke. Og så sidder der en Melossi Multivar, men det har jeg vist jer en video om, hvor jeg monterede det. Så har vi noget nyt her, cylinder, der har vi R-setup Blue Top. Så ja, det er et 70 kubik i stedet for det der 50 kubik, der sad på før. Så ja, det er mega lækkert. Det har jeg lige fået smidt på nu her, men det fik jeg ikke lige filmet. Ja. Så har vi udstødningen. Det er et knækudstødning. Technigas. Så det er sindssygt lækkert. Det har jeg købt af Markus. Så ja, det er egentlig sådan det, jeg lige har fået skiftet på den nu her. I kan lige se den her omfra også. Så den er ved at blive sådan rimelig godt tunet nu. Så det var simpelthen min hot, sådan som den er lige nu, og jeg tænkte, så ja, det var egentlig bare lige det. Jeg ved ikke, om jeg får filmet med i dag, fordi at klokken er mange nu her. Jeg tænkte, jeg ville bare lige hurtigt lave en lille hurtig video til jer, for lige at I kunne se, hvor meget jeg var nået med hotten og sådan noget, hvor langt jeg var nået og sådan noget. Så ja, jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil runde den her video af. Jeg er ked af, at den ikke lige blev så lang, men jeg følte egentlig bare lige for at lave den, fordi at jeg har sådan, som sagt, en rimelig stresset hverdag lige for tiden, fordi at jeg jo har læreplads, og jeg går i skole og sådan noget der, og jeg er ved at uddanne mig som mekaniker, så jeg har ikke sådan vanvittigt meget fritid mere, men nogle gange så bliver man nødt til lige at prioritere fremtiden også, som jeg har sagt i en video, og jeg håber selvfølgelig også, at I forstår mig, så ja, jeg gør det bedste af, hvad jeg kan for at få nogle videoer ud, og ja, jeg tænker bare, at jeg runder den her video af. Vi ses i min næste video. I må have det alt for fedt derude, og tusind tak, fordi I gad os med. Hej hej.